se et par skønne kvinder. Hej. Hvad synes du om at være på ski? Sjov. Er det sjovt? Hvad er det der? Hvorfor er det sjovt? Helt fantastisk dag i går. Heidi. Og som I kan se, så er det jo op der. Hvad nu? Hvorfor står du sådan? Her. Din mor, hun er styrtet ud i skoven. Så er det lige en stemningsrapport her fra gondolen. Ja, okay. Er det en god lejlighed? Yes! Det er sjovt, Malene. Det er sejt. Det er dejligt, og det er godt vejr. Hold da op. Prøv lige. Din klog. Så er skrysen her til entry. Fantastisk vejr. Iskoldt. Minus 8 grader her. Og Marit, hun fryser. Hun har det iskoldt. Og Mogens, han filmer. Her har vi Marlene. I fin stil. Hej hej. Vinke vinke. Og der kommer motorbølgen